Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg sidder lige nu inde på Astralis Nexus, fordi jeg er i gang med at skulle lave noget stream og content herover for Astralis af og mødes med Astralis gutterne. Der er noget stream og videoværk inde på min second channel, hvis I gerne vil se det og tjekke det ud. Men jeg har fået noget nyt udstyr. Jeg skal streame over for Astralis af. Her på Astralis, der har jeg ikke lige fået investeret i det bedste udstyr endnu, så jeg har taget mit eget udstyr med, og det er jo faktisk noget, der kom ind i går. Mega uforventet. Jeg regnede med, at jeg faktisk bestilte en GoXLR mere og en Shure SM7B, som er sådan 5-6.000 kroner setup. Det havde jeg bestilt igen, fordi jeg allerede har et, men du ved, så har jeg et til at travel med os. Det her derimod, det bliver muligvis enten min nye permanente lydsetup eller travel kit. Det må vi se på. Hvad jeg har her, det er produkter fra Beacon. Det er en Beacon mic, og så er det en Beacon Mix Create her. Hvis I ikke ved, hvad Beacon er, så giver det mening, fordi de her to ting er deres allerførste produkter. Det er firmaets første produkter, men det er ikke dem, der har lavet deres første produkter. Fordi dem, der har lavet dem her, det er de samme firmaer, som har lavet GoXLR, som er en mega innovativ streamingløsning, som jeg har brugt de sidste 1,5-2 år på stream, og så mange andre danske streamers også bruger. Jeg ved, Marcus Hurtig bruger den, Coach bruger den, sådan stort set, du ved, sådan alle, Anders B2000 bruger den, tror jeg også. Basically, jeg tror alle, der ejer en Shure SM7B mikrofon, Pimp, han bruger den også. Der er rigtig mange streamere, der bruger den, og det er fordi, den er så smart, og det den kan, det er, at den kan tage en XLR mikrofon, som normalt, for eksempel en Shure SM7B, som normalt kræver en kompressor, et lydkort og alle mulige ekstra udstyr. Den kan du plukke direkte ind i, uden den her cloudlifter, som giver den noget ekstra gain. Pluk den direkte ind i GoXLR'en, og så samtidig så har du også 4 lydkanaler, som du kan justere hver for sig. Det vil sige, at du kan skrue ned for CSGO, og du kan skrue op for Spotify, og så kan du også, du ved, skrue op og ned for det på stream, så de kan høre, at du skruer op og ned for det. For eksempel, og du kan også gøre sådan, for eksempel, at du kan høre musikken, men det kan stream ikke, eller omvendt, stream kan høre det, og du kan ikke. Det gør jeg for eksempel, når jeg sidder og spiller. Det er mega fed, og det er en mega god løsning, men den har jo lidt den, kan man sige, udfordring, at det hele det foregår på den fysisk. Altså de der 4 lydspor, der du har ikke flere end de 4 lydspor. Det er det, som den her tager til det næste niveau. Den skal vi se på den video her blandt andet. Det er allerførst vi snakker om, og det er også meget interessant for mange af jer derude. Det er den her mikrofon her. Der er rigtig mange af jer, der spørger, hvad for en mikrofon kan jeg anbefale, og hvad for en mic synes I, at I skal købe. Alt afhængig af budget. Den her, det er creme de la creme. Det er premium shit, det her. Det er lige så vel, som hvis du køber en Shure SM7B, så har du toppen af poppen. Du kan ikke få bedre. Og det her, det er muligvis toppen af poppen inden for USB-mikrofoner. Den har allerede fået rigtig gode anmeldelser. Og det, der gør den her så speciel, det er, at modsat så mange andre USB-mikrofoner, så er det her en dynamisk mikrofon. Og en dynamisk mikrofon er basically en, der er lavet til stemmer og vokaler. En typisk mikrofon, f.eks. AT2020 eller NT1 osv., de er lavet til, det er det, man kalder en condenser mic. Og en condenser mic er ikke sådan, kan man sige, den er meget sensitiv over for alt lyd, der kommer. Så det vil sige, at hvis du har den i et rum, jamen du kan både høre, hvis du slår den i bordet, du kan både høre, hvis der er nogen, der kommer ind ad døren, du ved, sådan, den optager alt. Så det der med, når I spørger mig, hvordan fjerner jeg rumstøj fra min stream af, jamen det kan man ikke med en condenser mic, medmindre man, jo, man kan godt det, der hedder en gate, og det er, hvor man ligesom, der skal være en vis mængde lyd, før det er, du lukker lyd ind, men det kommer til at lyde bøvlet. Den her derimod, det er en dynamisk mic sammen med Shure SM7B, så er det, at den ligesom er rigtig god til kun at fange vokaler. Så du ved, der er mange for eksempel frekvenser, der ligger i den lave ende, og så i den høje ende. Og jeg har ikke så meget styr på lyd, men den her er basically en USB-version af SM7B'en. Den koster $120 mindre. Vi regner i dollars, lige fordi jeg har betalt det her i dollars. En Shure SM7B koster i USA $400, 12 om moms på, så er det den koster i Danmark. Den her, den koster $280, det vil sige 12 om moms på, så skulle den gerne ligge en tand billigere end SM7B'en. Jeg tror, den kommer til at ligge på 2.000 kroner eller sådan her. Måske 2.200, men så får du altså også tomme på dem. Og det der er med den her, det er, at du skal ikke bruge ekstra udstyr til den. Det skal du med en SM7B, fordi at det er en XLR-mikrofon, så du skal bruge en mixer, du skal bruge en kompressor, du skal bruge lidt af hver, du skal bruge en cloudlifter måske. Der er rigtig mange ting, du skal bruge. Den her, den er plug and play, USB-C, LED-lys i også, den kan det hele. Lad os da kigge på den, for jeg kan blive ved med at snakke og det ene og det andet. Det der med det, det er også, at lyd har ikke rykket sig særlig meget de sidste mange år. En Shure SM7B, det er jo en mic fra 70'erne og 80'erne. Så det er en rigtig OG mikrofon, men du ved, den er ikke blevet bedre siden da. Og det er fordi, du kan ikke rigtig gøre lyd så meget bedre. Den måde, jeg snakker på, og den måde, min lyd bliver optaget på, den er sådan, du ved, der er et maksimum for, hvor vildt det kan blive. Så det, de har gjort her, det er, at de har lavet noget rigtig godt software til den her og den her mikrofon, som gør det hele meget nice. Hvad hedder det? Det, du får med i boksen her, det er et rigtig, rigtig langt USB-C til USB-C-kabel. Det skal man bede om, fordi at hvis du skal have trukket et kabel igennem en mikrofonarm og ned bag skrivebordet, alt det der, det skal man have. Så modtager du også et forlængerkabel til lyd. Det kan være, at du har et headset for eksempel. Det er fordi, at du kan sætte headset direkte ind i mikrofonen, ligesom du kan på en Blue Yeti. Og så kan du ligesom høre dig selv og sådan noget der. Det er det, jeg skal komme til at bruge. Så den her forlængerkabel, mega nice, det følger med. Og så er der en USB til USB-C adapter, som man ligesom kan få det sluttet til sin PC. Det følger med. Det følger faktisk også en lille kort her med engang. Det er et helt nyopstartet firma det her, så du ved, meget kan også løses i software nu om dagen. Så jeg tror også, det er det, de kommer til at fokusere på. Men her har vi den simpelthen, ligner rigtig meget en SM7B. Og den er godt sturdy.
faktisk en virkelig fed mikrofon. Den er lidt længere, føler jeg. Den er også lidt tyndere. Men som I kan se her bagpå, så har vi et USB-C, og vi har et jackstick. Og det er for, at du ligesom kan køre lyden ind igennem den her. Fordi den her, den har det eneste, den har af input og output, det er USB-C. Så hvis du skal have lyd igennem den der og igennem den her, så skal du bruge jackstick her. Men det der er med det, det er, at jeg vil gerne argumentere for, hvorfor den her, den kommer til at skifte min GoXLR ud. Fordi jeg tror, at hvis jeg kan få det til at virke, som jeg tænker det, så kommer det til at være et helt next level streaming setup. Men ja, der er ikke så meget med ved den. Der er skrue her, så man ligesom kan skrue sit nuværende stativ på. Røde PSA 1-arm, som mange har. Men rigtig nice mikrofon. Jeg skal bruge den i dag på stream. Jeg har ikke prøvet den nu, men jeg har ikke andet lydudstyr med. Men den skal jeg bruge, når jeg skal sidde og streame. Jeg skal streame med Blame F i dag. Det bliver fucking nice. Og så skal jeg teste den af. Jeg skal lige bruge lidt tid på at sætte den op også, fordi jeg ved sgu ikke lige helt, hvad man gør. Men der kommer nogle clips i slutningen af videoen her, hvor I kan se, hvordan jeg bruger den og viser den lidt på stream og så videre. Det er mikrofonen. Den er fucking nice. Jeg glæder mig til at bruge den. Kommer jeg til at skifte ud med min Shure SM7B? Det vil næsten være dumt, fordi Shure SM7B er en rigtig god mikrofon. Men lad os nu se, hvad den kan. Den her derimod. Mega billig plastik faktisk, tror jeg. Den er rigtig ringbygget. Men den er så hjernedød smart. Det de har gjort, det er, at de har fuldstændig taget software, der kan kontrollere lyd, og så bare kørt det på stiv videre. Her har vi den her. Den er så fået i hvid. Jeg vil gerne have den i sort, men okay, den er fucking lille. Shit, den er nuttet. Den er godt nok lidt sjovt bygget. Man kan se her bagpå, der er noget gummiklister på og sådan noget der. Det er jo den første batch, der er blevet sendt ud, så man kan virkelig se, at det her, det er noget. Jeg tror, det er billigt sat sammen, det her. Det er et helt nyopstartet firma. Knapperne, dem kan man trykke på, skrue på dem, og så er der knapper hernede under, og så er der sådan ude i siden her. Der er også nogle knapper, man kan skyde videre frem og tilbage på. Og det er nok lidt nemmere at vise det, hvis man skulle til en PC. Men det der er med det, det er, at ligesom en GoXLR, så kan du skrue op og ned, i stedet for at der er de der store, lange sliders, du kører op og ned, så skruer du bare ned op og ned på et hjul. Og så knapperne hernede under, dem kan man også spine til en anden funktion. For eksempel kan du sige, når du trykker på den, så skal den mute lyden til stream. Når du trykker på den, så skal den mute lyden til dit headset. Når du trykker på den, så skal den mute al lyd. Det kan man selv bestemme. For eksempel, jeg har til musik, så gør jeg så, når jeg trykker på den, så kan jeg ikke høre det, fordi jeg vil gerne, du ved, have musik til at køre på stream, når jeg spiller. Men jeg vil ikke selv kunne høre det, fordi jeg gerne skal bruge lyd og sådan noget, for eksempel i Warzone eller CS. Herover, den er mega jeg ved ikke lige helt, hvad den gør nu. Men dem herover, dem kan man bruge til at skifte imellem scener eller sådan imellem flere forskellige tracks, fordi at man kan se, der er fire hjul her, og det vil sige, at man kan du kun have fire ting på, for eksempel mikrofon, Discord, Spotify og spil. Nej, du kan skifte scene, så du kan trykke her, og så kan du have, det ved jeg ikke, Chrome, Battle.net, jeg ved ikke, hvor mange lydsources man har, men du ved, du kan fuldstændig bare næsten lave Infinity Pages. Du kan have rigtig mange lydsources helt ind til det, du skal bede om, hvilket er mega smart, og så kan du skrue op og ned individuelt på dem. Fuldstændig nye teknik på, hvordan man bruger streaming lydudstyr. Så den glæder mig til at komme i gang med at pille lidt med, og se, hvordan den virker. Jeg tænker bare, at vi hopper over til en lille gennemgang på stream over, hvad den kan, og hvad jeg bruger den til, og så se, hvordan det lyder, og så må jeg selv give en vurdering. Jeg kunne godt tænke mig at lave en long term review af den her, så hvis I godt kunne tænke jer at se, hvor jeg giver en anmeldelse af den her, måske efter 3 måneder, 6 måneder, skriv det ned under kommentaren her, og så gerne smid et like på videoen, fordi det her, det bliver next level shit inden for streaming gear. Lad os hoppe over på en PC. Den her mikrofon her, den er spitsende klassen. Jeg ved ikke om, altså jeg har legit ikke pillet ved noget som helst, og det jeg pillet ved, det var mig selv. Nej, det jeg pillet ved, det har været total omega let og fix. Den er fucking god, den mikrofon her. Altså, jeg har ikke pillet ved, altså det her der, jeg har legit, fordi jeg kender ikke noget til lyd som sådan. Jeg har ikke gjort, hvad der ligner noget specielt. Men jeg har faktisk også optaget en video, hvor jeg unboxede det i dag. Men det er fucking smart, det her. Nede til venstre, hernede, det ved jeg ikke, om I lige kan ane eller se. Jeg har sådan en lille mixer her. Den er mega sej. Det er lidt ligesom en GoXLR her. Det, der så er smart ved det, det er, at det er hovedsageligt software. Det meste af det. Så jeg har noget, der er personal mix. Det vil sige, jeg har faktisk to outputs her, jeg kan tage i headphones, men så kan jeg også gøre sådan, at den for eksempel outputter til på højtaler, hvis jeg nu har et ekstra lydkort. Mega smart. Og hvordan bruger man det? Det har jeg faktisk ikke styr på. Men det kan man. Og så men ja, altså, jeg ved ikke, om I... Altså, jeg er faktisk virkelig impressed over den her mic her. Der skal ingenting... Jeg har ikke... Tja, det er pillet ved. Det her, det er mic-indstillingerne. Jeg har mic-gain, den har smidt op, fordi det var bare lige, hvad jeg synes, der passede. Så har jeg sat noise suppression til. Så har jeg sat expander til. Og så har jeg sat compressor til. Noise suppression. Den kan tage... Det er fucking smart, der. Det er legit genialt. Du kan tage et snapshot. Og det den gør, det er den i 5 sekunder. Du skal være helt stille, når du gør det. Men i 5 sekunder, så sidder den og aflæser, hvor meget støj du har i rummet. Det støj, du har i rummet. Så går den ind og digitalt fjerner det direkte fra dit lydspor. Mega genialt. Så ved, for eksempel, hvis du på dit værelse har... Hvis du på det værelse har for eksempel det der med, at der er en eller anden ting i baggrunden, når hver gang du streamer op til, som altid kan høre sådan en lille zzz, eller for eksempel du har en blæser eller et eller andet. Det kan man, du ved, du kan tage den fil, og så kan den aflæse det, og så kan den fjerne det for hver for din lyd. Fuck smart. Expander. Jeg kan lige prøve at slå den fra, så ved jeg sgu ikke lige helt, hvad den gør. Men kompressor. Prøv at se. Når jeg har kompressor på, så bliver lyden, så cutter den. Når jeg har kompressor på, så kan jeg bare sige, wow, buggers, dude!
Og så altså, du ved, jeg råber uanset så højt jeg gider, uden der sker noget. Så det er det en kompressor gør. Totalt i orden musiksmag. Headphones, den ved ikke lige hvad jeg gør, men det er legit genialt det her. Og du ved, bands enhancer, så hvis jeg lige skal have lidt mere bass på min stemme. Jeg ved ikke lige hvorfor cirklen her, den er så dårlig. Jeg kan ikke få den ned. Hvad fuck? Sådan der. Jo, hvad så sammen? Fuck, der er smæk på den basskasse. Hej, det er Benny One. den er impressive, den mic her. Fuck, hvor er den genial. Altså, det her, det er den mest plug-and-play, mest geniale USB-mic nogensinde. Jeg har aldrig set noget lignende. Fuck, det er klasse, det her. Exciter, den ved jeg ikke lige, hvad den gør. Den gør min lyd mere skarp, ser det ud til. Kan jeg få lov til at... Sådan der. Okay, se. Nu lyder min mikrofon sådan... Nu lyder min mikrofon sådan lidt mere skarp i det, så den får rigtig S-lydende træls at øve med. Jeg synes, jeg vil hellere have en mere blød stemme, så den skal måske lige være nede på sådan noget 20-15 eller sådan noget der. Så er det fint nok. Der skal være lidt, sådan lidt skarphed. Og så bassen, den kan man også tage lidt ned. Jeg synes ikke, der er så meget spændende ved det her. Så den er DS'er. Jo, DS'eren her, den er smart. Den gør sådan, hvis jeg så siger S, så skulle den gerne sådan nogenlunde fjerne det, hvis jeg smutter en DS'ers. Jeg skulle ikke gøre det helt så træls at høre på. Men den her mikrofon her er genial. Den lyder lige så godt som en Shure SM7B.